merasa ayo det er så langsomt. Thank you.
den der. Når det gælder, at den glipper. Ja, det er kæft nogle spark. Ja, det er 10-12.
det var med solen, vil jeg lige sige. Det er virkelig svært at... Det var langt. Roterer top 13. Jeg sætter bare lige ud. Hvad står du ved jer på Røs? Yeah.
Jeg ved ikke, hvor mange touches de har på den der. Det skal jeg sige, jeg tror... Det er umuligt for mig at vide. Tak for det, boys.